the question. Ja, det her vil faktisk være min første video, jeg laver i Danmark. Jeg har haft så travlt her på det seneste, med efter arbejde og lejlighed og hvad fanden ved jeg. Men i dag fandt jeg sgu lige tiden til at lave en video for jer. Og i den omgang vil jeg fortælle jer om den første gang, hvor jeg blev fuld den gang. Jeg blev fuld for første gang. Det var den gang. Jeg sad sådan fredeligt på arbejde, du ved, og passede mit arbejde, fordi det var det, man gør på arbejde, ikke også? Jeg havde sådan en rigtig fin headset på, og så kommer den her dreng bare gående op ved siden af mig. Sådan rigtig... Og så der... Skal jeg sidde her? Må jeg sidde sådan? Nej, det gør jeg. Og så sidder vi sådan og snakker på tværs om det ene og det andet, og så finder jeg ud af, at vi begge kan lide YouTube. Jamen, mit navn det er sådan IQ Miller, ikke? Og det er det, jeg hedder på YouTube, ikke? Og jeg kan bare alt det der med entertainment og musik, ikke? Og ja. Åh, fedt mand, jeg hedder Christian Bruno. Jeg havde så godt nok ikke lukket The Question dengang, jeg hedder bare Christian Bruno, fordi jeg fejlede. Jeg laver entertainment videoer. Åh, fedt nok mand. Ja, det er vel okay. Jeg har altid været meget generet, så jeg ved fandme ikke rigtigt, hvad jeg skal sige til folk. Hey Christian, vi skal sgu da i byen, mand. Nej, jeg skal fandme ikke i byen. Nej, jeg fandme. Jeg er aldrig i byen, mand. Aldrig i byen. Kom nu, mand. Du skal sgu da med mig i byen, mand. For fanden. Altså, jeg kunne da godt tage med i aften, hvis det var. Altså, jeg er da sikker på, at jeg sagtens kunne tage en 10 shots, du ved, på en time, hvis det var. Det der, det skulle jeg så nok aldrig nogensinde have sagt. 10 shots på en time? Det er fandme bare i orden. Det gør vi bare det her i aften. Det var sådan en måde, jeg lærte Anders at kende på. Så vi ankom til den her houseparty her. Med alle de her farlige folk, mand. Altså, jeg har sgu aldrig været til en houseparty før. Hvad skal de her folk her til? For fanden da. Og jeg endte med at tage cirka 8 shots, da der var gået en time. Og jeg kan godt sige dig, jeg var fucked. Altså, jeg synes dengang, vi skulle til natklubben for pokker. Anders. Hvad har du gjort ved mig? Jeg kan synes ikke huske ret meget på den aften. Jeg kan fandme huske, at jeg fik danset ret meget med Anders. Og så husker jeg tydeligt de her to vagter, der bare står ved fordøren, når man skal ud. Oh hey, you know, don't mind me, I'm just going out, you know, to catch some fresh air, you know, I'm fine, you know. Cool, cool, I'm fine. Fuck, you know, I feel great. Og hvad vælger en fuld mand så at gøre bagefter? Jo, han lægger sig hen i en gyde og sover. Anders, hjælp mig! Jeg husker tydeligt Anders ansigt, han står bare der og kigger på mig. Hvad laver du, mand? Og det næste, jeg ved, er, at jeg hænger på sådan en parkeringsplads, hvor vi får ringet til en taxa, som skal tage mig hjem igen, og jeg står bare op af en bil og tænker, nej, mand, jeg gider ikke hjem! Vi havde også sådan to andre venner med os, hvor den ene skulle have passet på min pung, fordi så vidt jeg ved, så er Anders givet pungen, som jeg ejer til den her person. Og i den pung ligger der 400 pund, som cirka svarer til 3.800 kroner. Jeg bliver ført ind i taxaen, uden at vide, at jeg stadig har pungen på mig. Det eneste, jeg kan huske på turen her, er, at jeg ved med at bede den her taxichauffør om at åbne døren, fordi jeg bare sidder og ørler ud af døren. Og så når jeg vil hjem, og jeg husker tydeligt, at jeg sidder sådan og tjekker mine lommer for min pung, og jeg tænker bare, where the fuck is my wallet? Og jeg aner seriøst ikke, hvor den er, så jeg siger bare til ham, ved du nu hvad, hvis du nu bare holder her, så går jeg ind i min lejlighed og finder pungen til dig, så du får penge. Og hvad gør jeg så? Jeg lægger mig bare i min seng og sover. Og tak til chaufføren, fordi jeg aldrig bare. Og så vågner jeg op næste morgen med den sygeste bræk fornemmelse, og jeg har bare så fucking ondt i hovedet, altså det. De første tømmermænd, man har, de er fandme hårde. Og så skriver jeg så til Anders. Anders, har du set din pung? Altså, det er fordi, der ligger bare sådan 400 pund der i, men det er ikke sådan, at du har nogen idé om, hvor den er. Og det synes Anders er sjovt, fordi 400 pund, det er fandme meget. Men det var så den første gang, jeg var i byen. Det var fandme en god aften, og jeg fik lært at kende en fantastisk person, som jeg stadigvæk til dags dato er bedste venner med. Og jeg håber fandme snart, vi kan ses, Anders. Vi har ikke set hinanden endnu. Hvad fanden er du med mig? Til næste gang må I gerne vælge den historie, jeg skal snakke om. I kan bare smide en kommentar her på YouTube eller på Facebook, hvis I også vil det. Jeg uploader den begge steder. Og til næste gang, så må I bare have det awesome. Og lige nu, der tror jeg, jeg vil hen og fodre min køler, som egentlig står herovre. Nala! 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 Nala for helvede!